Check, yo. Hvor fanden er Sydney Lee? Jo, jeg håber du ved det, pige. Jo, fordi mod mig har du de hårde odds. Hvor Sydney Lee, han var i bryggerens soveværelse i forgårs. Jo, jeg fatter det ikke. Du er helt fucking til rotterne, når du grabber din mic. Jo, det er fucking Sydney Lee. Det kunne hjælpe dig med lidt plastikkirurgi. Jo, check it, jeg er fandme for dum. Har det galeste flow. Fuck ham og fuck reality shows. Jo, fuck ham der brygger. Jo, jeg er ikke voldelig, men jeg giver dig en fucking trykker. Jo, du ved du pisse stiv. Jeg har set bryggeren melde sig til single-liv. Jo, fucking de ord. Og selv ikke i single-liv kunne du score. Jo, du ved at du er en fucking homo. Jo, du kunne score lige så mange piger som Quasimodo. Jo, check det. Jo, det er klart at Monte Carlo er den bedste. Jo, fuck it, jeg er fandme sur. Du kunne ikke engang score i et abebur. Fuck det. Jo, du ved jeg er en utrolig gave. Gør som Sydney Lee, smut ud til zoologisk have. Fuck it, du ved du sælger din sjæl som Sydney Lee, for du sælger dig selv. Publikum, kunne I lide det? Det er Street Parties freestyle rap finale, vi har gang i. Bryggeren, du skal have et emne. Dit emne er Slagtemester Hansen. Yes. Bryggeren, 60 sekunder. Yo, Monte Carlo, spurgte lige, hvor er Sydney Lee? Monte Carlo, han er sgu hjem og knippe din pige. Yeah, sådan du er super, yo. Han knipper din pige, jeg knipper kun med Susan K. Jo, du ved at jeg kan teste dig. Ham der er lige så lidt rapper som Sydney Lee er wrestler. Yeah, det siger jo, jeg hader to ting i verden. Det er Sydney Lee og Pia K. Yeah, det er sådan det går, du har et fucked up flow. Lille svans, det kan du godt forstå. Yeah, ham der er en svans, og han er ret så stiv. Så jeg skal en struppe over med en slagterkniv. Yeah, jo, jeg siger de samme ting. Motherfucker, det her verbal slagtning. Ja, det er sådan det går, I ved at jeg er den bedste mere. Slagter man ham, så får man kun flæskesvær. Yeah, sådan det går, jeg er den bedste her. Og battle mod mig, den er sgu flæskesvær. Yeah, det er sådan det går, og jeg er ret så sød. Yeah, laver ham om til hakkekød. Jo, det er sådan det går, en vand og bryggeren slår ham ihjel, bare ved at give ham en trykker. Yeah, det er sådan det går med dig. Jeg flower bare videre, når beatet fortsætter. Jo, ham det han er ret så slet. Jeg kan kun score i bur, han kan kun score på en slagterdisk. Oh shit! Publikum! Kun lige den første runde! Yes, der er bare mere, hvor det kommer fra. Monte Carlo, dit andet emne i aftenens finale er Kung Fu. Check. Jo, du er helt væk. Jo, du er helt væk. Du må skrive dine tekster med rette blæk. Fuck it, jo, det dig kan jeg tage. Hans yndlingsfilm er Kung Fu Panda. Jo, fuck it, du ved dig den fis. Jo, det eneste Kung Fu du laver er en is. Jo, fuck it, det siger jeg alligevel. Jo, og du kan ikke engang spise den selv. Jo, det er fucking noget gammeldags. Dit flow er ligesom en is for fucking gammeldags. Yeah, jeg er not nice. Jo, så du kan komme, jeg bare vil lidt på min softdice. Jo, nu skal du vælte. Jeg spammer din kæreste på maven og giver hende det hvide bælte. Yeah, jo, du ved at jeg vinder. Jo, min fucking sejr, den er sikker. Jo, op mod mig, og bare den er stejl. Fuck karate, det er sådan du ikke kan rette din fejl. Yeah, jo, fuck dine tekster. Jeg kan kung fu, og fuck om du wrestler. Jo, fuck it, du ved at du er grim. Det er som wrestling, for han får den tit i ringen. Yeah. Yes. Monte Carlo. Bryggeren, du får også et emne. Dit emne er Leonardo DiCaprio. Okay. Yeah. Det var Monte Carlo, der snakkede om Kung Fu. Yeah, Monte Carlo, og kom nu. Jo, han dissede lige med bryggeren, ikke var virkelig skarp. Det siger han ikke, når jeg har nakket ham med et cirkelspark. Yeah, det er sådan det går, jeg vil fortælle det. Og i Kung Fu får jeg fucking det sorte bælte. Yeah, jo, det er sådan det går, han har det wacke flow. Snak om Leonardo DiCaprio. Jo, I ved, der sker shit. Nakker ham så meget, han klynker mere end Da Vinci mysteriet. Jo, det er sådan det går, og jeg kan sige, jeg som Da Vinci, for jeg er en triologi. Yeah, jo man, han er lidt for grim. Særlig at han
disset min tissemand. Yeah, jeg synes at han er lille og fuck. Jeg ser Kung Fu Panda, jeg synes dit kæreste spiller så godt. Yeah, det er sådan det går, det er din so, jeg vil vold. Og i Kung Fu han der spiller hans kæreste hovedrollen. Yeah, det er sådan det går, og det jeg gætter. Og det var mig der lavede pandaens hvide pletter. Yeah, jo det er sådan det går, og du fornedder. Det bryggeren på mikken, og du ved at jeg flower videre. Yeah, du ved at jeg kan bosse dig. Det er ikke Da Vinci mysteriet, men jeg er så god, det er et mysterie jeg ingen kan opklare. Yeah, giv den op for bryggeren! Det er den sidste runde, vi rører ud i! Monte Carlo! Lad os høre det! Jo, der kan jeg tage jer. Min kæreste spiller hovedrollen i Kung Fu Panda. Jo, jeg håber I har set den. Det gør hun for bryggeren. Han klarede ikke kottet til audition. Jo, tjek det. Du ved at det er trist. Du er så dårlig, du ikke engang kunne blive statist. Jo, fuck it. Du er perpleks stiv. Det er mig, der lægger fucking stemme til dit sexliv. Jo, fucking se det. Jo, og det er klart. Prøv at se, hvad det er blevet til. Jeg kan kun score på en slagterdisk. Ja, når din mor, hun har lagt en fisk. Jo, fuck it. Du er en død rapper, du er en blød makker, så kommer bare på mine kødretter. Jo, fuck it. Du er en smatso, en kødpakke, der har overlevet sidste salgsdato. Check det, Sidney Lee. Jo, din rapper intet andet end ironi. Jo, så fuck det. Og det der Kung Fu, hvad var det du sagde? Hold kæft mand, du er stadig jomfru. Jo, check det. Fuck din kasket. Jo, du ved mod mig bliver det aldrig let. Jo, check det. Og dine bokser. Jo, du burde fucking følge mine instrukser. Jo, fuck it, jeg er fandme kold. Jo, for du går ned som Titanic-bånd. Jo, check it, det er Monte Carlo. Jo, du spiller pik til Leonardo DiCaprio. Wow, shit! Giv den op for Monte Carlo! Bryggeren! Let's go! Yeah. Monte Carlo er bare en fucking vatpik. Og det er så bryggen over shit med Titanic. Men Monte Carlo, han sidder altid og klynker, for han bliver så trist, når skuden den synker. Yeah, og på bryggeren, du ved at der vanker. Det Monte Carlo sparker ud og bruger ham som anker. Yeah, det er sådan det går.